Hey, jamen hvad så YouTube, og velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, hvor det i dag er blevet tid til endnu en Q&A-video, som jeg lavede her for en måneds tid siden, tror jeg det var, hvor jeg for første gang prøvede at lave en Q&A-video, som var lidt længere, som indeholdt flere spørgsmål, og som jeg lavede fuldstændig uden noter, hvor det eneste, jeg har skrevet ned foran mig, det simpelthen kun er spørgsmålene, og det fungerede rigtig godt, og mange af jer kunne godt lide det, det var en forholdsvis populær video, så derfor så vil jeg selvfølgelig igen i dag lave en ny Q&A-video, hvor spørgsmålene er hentet inden fra min Facebook-side, hvor jeg skrev en statusopdatering, og der er kommet rigtig mange gode spørgsmål derinde. Så hvis nu at du i min næste Q&A-video vil have dit spørgsmål med, så husk lige at gå ind og like min Facebook-side, så du kan holde dig opdateret, når det er, at jeg skriver den næste opdatering i forhold til spørgsmål til Q&A-videoer. Og der var en masse gode forskellige spørgsmål, jeg har desværre ikke kunne nå at svare på dem alle sammen. Et tema, som gik meget igen, det var Pokémon Go, hvilket det første spørgsmål også handler om. Det lyder sådan her: hvad synes du om Pokémon Go, og spiller du det? Og jeg kan lige starte med at sige, jeg spiller ikke Pokémon Go selv. Det gør jeg overhovedet ikke, nej. Så derfor så min holdning til det også sådan lidt mærkelig, fordi jeg har aldrig nogensinde spillet det, jeg har aldrig nogensinde set en YouTube-video om det. Den eneste viden, jeg har omkring Pokémon Go, det er det, jeg har hørt sådan lidt, det er heller ikke særlig meget, men lidt for nogle venner, som spiller spillet, hvad jeg har set rundt omkring med folk, som går rundt ude i den virkelige verden og spiller det, og så selvfølgelig, hvad medierne siger. Og jeg synes faktisk, det virker som et super fedt koncept, det der med at gå rundt i virkeligheden og samle Pokémons op. Det er også lidt et spil, som på en eller anden måde kan få folk trukket lidt udenfor, og væk fra computeren og skærmen. Det er klart, man render rundt med sin skærm udenfor os, men det kan ligesom få folk lidt væk fra computeren og komme ud og møde nogle andre mennesker rundt omkring ved de her Pokestops, eller hvad det nu hedder. Så på den måde synes jeg, det er rigtig fint. Så har der selvfølgelig været alle de her sager og episoder med folk, som er brudt ind på privat grund og for at få Pokémon, så folk, som har været uopmærksomme i trafikken eller lignende, og på den måde er kommet meget slemt til skade, eller måske i værste tilfælde, der er død af det. Og der synes jeg på ingen måde, man kan give Pokémon Go nogen form for skyld i det. Jeg ved, at jeg har hørt i hvert fald, at det første, der står på skærmen, når du installerer spillet, er, at man skal være opmærksom på sine omgivelser og så videre, når man spiller det. Og derudover så er det jo på lige fod med alt andet. Hvis du går rundt med din telefon i offentligheden, skal du selvfølgelig være opmærksom rundt omkring dig. Så jeg synes ikke, spillet det skal bebrejdes for de ting, der er sket i forhold til det. Det synes jeg udelukkende er personen selv, der spiller Pokémon. Selvom det jo har været et stort debat-emne i medierne. Men lad os gå videre til det næste spørgsmål, fordi vi har vist brugt alt for lang tid på det her allerede. Men en ting, jeg gerne vil have, det er, at I svarer på det samme spørgsmål nede i kommentarerne også. Fordi jeg vil rigtig gerne høre, hvad I synes om Pokémon Go, om I selv spiller det. Mine seere. Det kunne være rigtig spændende. Det næste spørgsmål er en fyr her, som har skrevet 4 spørgsmål, hvor I det første ligesom har svaret på. Han skriver: din mening om Pokémon Go, yndlingssport, favorit kage, dit absolute yndlingsspil, som ikke er cut. Håber mine spørgsmål kan bruges. Det kan det i hvert fald. Det er klart, det første spørgsmål svarer jeg ikke på, fordi det har vi lige snakket om i rigtig lang tid. Jeg tror bare, jeg kommer med nogle lidt korte svar til alle dine spørgsmål. Sådan er det, når man skriver mange spørgsmål, så får man ikke lige så i dybdegående svar. Men yndlingssport, det må helt klart være fodbold. Har spillet det førhen, gør det ikke mere selv, men jeg ser stadigvæk meget fodbold og følger med i det og sådan, så det er helt sikkert fodbold. Min favorit kage, jeg er faktisk ikke så vild med kage, jeg vil hellere have is eller slik eller sådan noget som dessert, så måske en iskage eller en eller anden kage med jordbær i kunne det også godt være. Jeg ved det ikke helt, jeg er ikke så vild med kage faktisk, så desværre. Dit absolut yndlingsspil, som ikke er cut. Og det er der slet ingen tvivl om, det er CSGO. Det er jeg begyndt at spille helt vildt meget på det sidste. Spiller det stadigvæk mere end Call of Duty, og det er klart mit yndlingsspil. Jeg tror stadig, COD det er stadigvæk mit yndlingsspil. Der er bare et eller andet, men efter COD, så er det klart CSGO. Det er der slet ingen tvivl om. Jeg er helt vild med det spil. Jeg synes simpelthen, det er så fedt. Så det er der slet ingen tvivl om. Men lad os bare prøve at gå videre til det næste spørgsmål, som handler om, hvilke perks bruger du mest i Black Ops 3? Og jeg vil sige, det er lidt forskelligt efter, hvad klasse spiller med, men det er klart, der er mange perks, som går igen. Og der vil jeg sige,
Ghost, det er en perk, jeg bruger rigtig tit. Jeg synes, den er utrolig god, så man holder sig væk fra minimappet. Det vil jeg også kunne se i min best class setup video. Der er en hel serie, som du kan gå ind og se. Så kan du se, at det typisk er sådan en perk, som går igen i mange af episoderne. Og så den perk, jeg bruger allermest, det er helt klart Scavenger. Den har jeg på alle classes. Det er et must for mig. Sådan, at jeg kan gå på høje gunstreaks og altid har ammunition med mit våben. Og så vil jeg sige Fast Hands. Bruger jeg også rigtig tit, for det er bare en fantastisk perk til at rushe og vil virkelig, virkelig hjælpe dig i utrolig mange gunfights. Så den kan jeg helt sikkert godt lide. Hvis vi går videre, så har jeg igen modtaget 4 spørgsmål fra den samme person. Det var der også flere personer, som havde gjort. Det var måske efter, jeg valgte at tage et par sådan nogle spørgsmål med i sidste video, og de så, at man faktisk sagtens kunne få svar på mere end et spørgsmål i de her Q&A-videoer. Og det kan man da så sandelig også. Og jeg starter lige med at læse alle hans 4 spørgsmål op, som er: hvad er din yndlingsbane i Black Ops 3? Hvilken specialist i Black Ops 3 kan du bedst lide? Ikke noget med bedst. Undskyld. Ikke noget med bedste, altså, men bare den specialist, som jeg bedst kan lide. Hvad er dit yndlingsvåben lige PT i Black Ops 3? Hvordan er det at være YouTuber? Og lad os starte fra en ende af min yndlingsbane i Black Ops 3. Jeg tror, det er Combine. Det kunne selvfølgelig også være Nuketown, men den er jeg også lidt træt af til tider. Men så er det ellers Combine, den kan jeg rigtig godt lide. Jeg kan også godt lide Aquarium, eller hvad fanden er det, den hedder? Jeg kan ikke huske det. Fringe synes jeg også er en okay fed bane. Men udover det, så er jeg faktisk ikke så vild med banerne i Black Ops 3. Det har jeg også sagt i mine videoer med min mening omkring spillet. Jeg synes desværre ikke, at de har lavet specielt gode baner i det her spil. Men Combine, det kunne helt sikkert godt være et bud på det. Og min yndlingsspecialist, det vil sige ikke den bedste, men min yndlings, det er faktisk den samme, som jeg også mener er den bedste, som I kan se i min top 5 specialist våben. Det er Purifier. Jeg elsker virkelig bare at rende rundt med den der flammekaster. Den er utrolig god og rigtig, rigtig, rigtig sjov at spille med. Så det må nok være min yndlingsspecialist. Og min yndlingsvåben lige PT. Og nu kommer det her med lige PT, fordi det skifter hele tiden. Og han snakker selvfølgelig om i Black Ops 3. Og i sidste Q&A video mener jeg også, at jeg svarede på det her spørgsmål. Men det har i hvert fald ændret sig siden, fordi lige nu, så vil jeg måske mene, det var Vesper, efter den er blevet buffet. Fordi det var også et af mit yndlingsvåben, så blev den så nerfed og har slet ikke været specielt god i en lang periode. Men nu har den fået et buff igen og er utrolig, utrolig god. Så det håber jeg også, den bliver ved med at være, fordi jeg elsker virkelig det våben på det stadie, den er nu. Og hvordan det er at være YouTuber, jamen det synes jeg er, hvad kan man sige, super fedt. Jeg synes, det er fedt det der med at kunne uploade en video, og folk sidder og ser den, og man får en masse respons. Altså det eneste, der kan være sådan lidt nederen ved det, det er, at måske man godt kan blive sådan lidt halvstresset, presset, hvis ikke lige man får lagt en video op og sådan, når folk skriver, hvor bliver der en video af, og så videre. Men udover det er det super fedt, altså der er jo ikke noget specielt ved at være YouTuber, det er jo fuldstændig ligesom alle andre mennesker. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til det spørgsmål med, hvordan det er at være YouTuber, det er sgu meget normalt, men det er selvfølgelig sjovt og fedt, synes jeg. Og opnået så meget respons, og ligesom kunne dele sine tanker og så videre med folk igennem videoer, det synes jeg er meget fedt. Det næste spørgsmål, det går også lidt i takt med det, som er: hvorfor kan du godt lide at lave YouTube-videoer? Og det ved jeg ikke, altså jeg synes egentlig bare, at det er meget sjovt at gøre. Jeg kan egentlig godt lide hele processen med for eksempel med sådan en video her. Først at gå ind og finde alle spørgsmålene, udvælge de spørgsmål, jeg gerne vil svare på. Så sidder man og optager lyden, så bagefter så skal den ind og redigere, så skal den uploades, man skal finde på titel, der skal laves thumbnail og alle de der ting. Jeg synes bare, det er en lang fed proces, som jeg rigtig godt kan lide. Og så vil jeg også sige, responsen er super fedt, og det der med at ligesom have nogle mål for, at man gerne vil blive endnu større på YouTube. Fordi det er jo, når alt kommer til alt, så er det jo ligesom det, som motiverer folk. Det er jo det her med, at man vil gerne prøve at lave så godt content som overhovedet muligt, for at få endnu flere visninger, likes og subscribers. Så på den måde synes jeg, det er super fedt. Selvfølgelig også kommentarfeltet er mega fedt. Hver gang folk skriver kommentarer, det betyder virkelig mere, end de fleste tror. Det er super, super fedt hver gang, at der kommer nye kommentarer. Så derfor håber jeg også, at så mange som muligt af jer vil skrive kommentarer på den her video, eventuelt med at svare på spørgsmålet om Pokémon Go i starten. Det næste spørgsmål, det er, om jeg vil spille FIFA 17, når det udkommer. Og det regner jeg med, ja. Jeg synes faktisk, det ser ret fedt ud, FIFA 17. Jeg har altid godt kunne lide at spille FIFA, men gør det ikke så meget, eller har i hvert fald ikke gjort det særligt tit her de seneste år. Men jeg synes, det ser fedt ud, og der er også kommet den her nye mode. Jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Hedder det Journey eller sådan noget? Jeg tror, de fleste af jer, som går bare lidt op i FIFA, ved godt, hvad det er. Men det er sådan,
lidt en form for karrieremode. Slet ikke forstået i den karriere, eller ikke karrieremode, undskyld, karrieremode har altid været i FIFA. Det vil jo øvrigt er min yndlingsmode. Jeg er ikke så vild med Ultimate Team, jeg kan mere lide karriere, men det jeg prøvede på at sige var, at det var en form for campaign, der nu er kommet i FIFA. Altså en single player historie, som man også har set det i NBA, tror jeg. Jeg spiller slet ikke NBA-spillet, men jeg mener da, at der er sådan noget, der hedder My Player Career eller sådan noget. Jeg kan ikke helt huske det, men det er i hvert fald lidt noget i den stil, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig at prøve faktisk. Så jeg tror helt bestemt, at jeg vil spille FIFA 17, når det udkommer i jer. Det næste spørgsmål, vi tager, det er, hvad min mening omkring håndholdte konsoller, pris, spil, kvalitet. Jamen jeg har ikke rigtig den store mening om det. Altså håndholdte konsoller, jeg synes på en eller anden måde, tror jeg det er lidt døende. Jeg ved det ikke helt, fordi jeg føler ikke så meget med i. Men jeg kan huske, da jeg var mindre, der spillede jeg rigtig meget på sådan nogle håndholdte konsoller. Jeg kan huske hvad hed den, Nintendo DS, tror jeg. Og så før den første jeg havde, det var en Game Boy Advance med sådan noget Ninja Turtles spil og sådan noget på. Det var faktisk rigtig sjovt. Og det synes jeg var super fedt, fordi det gav ligesom det der med, at man kan sidde og spille på farten. Og især hvis der er ventetid, hvis man skal rejse og sådan, så er det jo super fedt lige at have en håndholdt konsol med. Men min opfattelse er, at håndholdte konsoller er lidt på vej ud. Jeg ved slet ikke, hvad der findes i dag. Der har været sådan noget PlayStation Vita og sådan noget, ved jeg. Jeg ved ikke, om det stadigvæk er oppe i tiden. Men det har aldrig rigtig fået fat, tror jeg egentlig. Ja. Man kan måske sige, jeg tror på en eller anden måde også lidt mobiler har overtaget det, fordi håndholdte spillekonsoller har måske primært, altså selvfølgelig også voksne, men primært henvendt sig til børn. Men i dag, så de fleste børn vil jo nok bare spille spil på deres mobiltelefon, så jeg tror egentlig lidt, at håndholdte konsoller er meget døende, og det er mobiltelefonen, som overtager. Det tror jeg i hvert fald. Men det sidste spørgsmål, vi tager i dag, det er, kommer du til at spille IV Zombies? Og med IV, IV gør det ud fra, at han mener Infinite Warfare, og det gør jeg helt sikkert. Altså, jeg kan ikke love det, altså jeg vil selvfølgelig prøve det. Men hvis jeg ikke kan lide det, så kommer jeg ikke til at spille det. Ligesom jeg i Black Ops 3 glædede mig rigtig meget til Zombies, men da jeg så prøvede det, så brød jeg mig altså ikke om det. Så det kommer der ikke rigtig til at spille særlig meget af. Det kan være, det bliver det samme i Infinite Warfare. Det må tiden vise. Det er der jo ingen mulighed for at vide på forhånd. Men jeg glæder mig rigtig meget til at prøve det og se, hvad Infinity War ligesom kan få ud af Zombies. Og hvordan ja, deres take på det bliver. Det tror jeg bliver helt, helt vildt spændende at se. Men det har faktisk været alle spørgsmål, jeg ville besvare i den her video. Jeg håber virkelig, at du nød den her video. Hvis du gjorde, så husk nu at klikke like på den, hvis du kunne tænke dig at se endnu flere Q&A-videoer. Eller hvis du bare nød den, det ville betyde helt vildt meget for mig. Så husk nu forhåbentlig også at svare på spørgsmålet angående Pokémon Go nede i kommentarerne. Tak, fordi du gad så med så langt her. Hej hej.